stil i den her ultra lækre kjole med nogle frynser. Prøv lige at se en gang her med nogle rigtig fine guldknapper, der går hele vejen ned. Og det er ikke nogen, man kan åbne, så du skal bare have kjolen op over hovedet. Så simpelt er det. Og prøv lige at se ærmerne. Jeg elsker virkelig den her fine detalje. Og den her kjole, der bare sådan sidder tæt på din krop. Og jeg vil rigtig gerne kombinere den med den her fine pelsjakke. Prøv lige at se den en gang. Nu må vi se, hvordan det sidder. Sådan her. Og den kommer jo med den her fine lynlås, som vi også kan benytte os af. Skal vi se en gang her. Sådan her. Whoopty. Og håret ud en gang. Sådan. Prøv lige at se den en gang. Føler mig virkelig, virkelig ekstra til den her dag. Og det skal lige siges, at du ikke behøver noget under kjolen, i og med at den har et underlag, der er syet tæt ind, så den slet ikke er gennemsigtig. Du kan finde hele outfittet kun på